Hej til folkens, og velkommen til den her video. Og jeg glæder mig rigtig meget til den første video her på min kanal. Og vi vil gerne... Vi vil spille lidt af Gary, og ja, I kan godt høre det mig, Philip. Ja, vi er lidt med William her. Ja, det er min YouTube-kanal. Ja, det er Williams YouTube-kanal. Og vi skal faktisk spille lidt, der hedder Agario. Det vil William gerne prøve. Nå, det er. William, du skal ikke se YouTube. Du skal lave video nu. Og nu, William. Er du klar? Fuck, William, lad være med det der. Og du skal bare hedde William. Ej, jeg vil hedde Ronaldo. Okay. Jeg vil gerne være sådan en Ronaldo-kugle. Ronaldo, han er... bliver ikke Ronaldo. Okay. Jeg vil styre. Du styrer. Det er William, der styrer. Yay. Vent. Eller prøv at høre her. Jeg går lige sådan her. Philip, jeg vil gerne flyve til Ronaldo på det. Jamen, William, det kan vi gøre i garage i en anden video. Lige nu kan du ikke blive det. Ultra, hvad nu stopper du. Sådan der. Og så William, lad lige, sæt lige sådan her. Jeg skulle fandme forberede det her før video. Du tager lige lidt tilbage. Og så skal du tage den her, og så skal du have den ned på det her. Sådan for. Au! Ej. Så. Prøv lige vent. Undskyld, lige ventetiden. Sådan. Vi er i gang igen. Og du skal bare trykke på den blå. Se, det gør jeg så. Så. Det ved du allerede. Skal jeg prøve at styre? Nej. Det bliver aldrig godt, det her. Vi må gå efter de der små bolde. Ostemader. Ja, de ostemader. Nu prøver jeg fandme at styre. Ja, nu prøver jeg lige at styre. Nu kommer der lidt professionel. Du skal gå efter... Lad nu være med det der. Jeg vil gerne prøve. Okay. Du se, det er mig, der styrer lige nu. Nej, det er faktisk William, der styrer. Det var William. Det er William, der er så god til det her. Det er ikke mig. Bare rolig. William, jeg skal ikke spille. William, han er Williams kanal. Og han lige sagde, ej, nu styrer jeg kraftedeme. Ja, det er sjovt. Nu styrer William. Det var for sjovt. Nej, ikke fuck it. Skrid for William, din klovn. William, pas på. Sådan der. Godt, William. Nej, bold. Yeah. Hallo, spis ham den grønne. William. Jeg vil spise ham den grønne. Jeg vil spise ham med næssugen. Det kunne vi så ikke. Nej, ham den blå. Jeg vil spise. Jeg over mod den blå. Nej, det gør jeg heldigvis ikke. Ja, tag nogle lille af. Så der. Tag den røde. Hvor er det skilt, det der. Det er fucking meget skilt. Det er mig, der tog den røde der. Ja, det er godt, William. Det er godt skilt. Det er så godt. Ja. Skrid Star Wars. Wow. Fuck. Star Wars. Nej. Vi havde jer i EA, mand. Ej, vi havde jer ikke i virkeligheden. Så, er du klar, William? Nu. Ostemader. Ja, nu skal vi have ost med. Hvor er jeg? Fuck. Hvem er jeg? Jeg prøver lige at være lidt god for en gang skyld. Vi kræfter med hele tiden ud i siden. Sådan der. Fuck. Okay, nu er der 3 gange tilbage, og så slutter vi altså på den her video. Så må vi finde på noget andet. Og er du klar? Er du klar, William? Ja, jeg er klar til at æde alle folkene. 3, 2, 1, nu.
Blop, blop. Blop. Blop, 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 blop. Blop, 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 blop. William var død lige. William var dog dårlig. Ej, William, du er god, William. Bare rolig. Okay. Du er en god dreng. Ej, pas på, William, pas på. Okay, pas på. Kom on, nu kom. Fuck, godt, William. Det er så godt styrt, det der, William. Ja, det var så godt. Godt styrt af mig. Det er de der æsler, der hele tiden æder. Det er også noget lort. Nej, ja. Din fede pave. Jeg er væk fra mig. Fuck, den store røde, den der mand. Skal vi drille dem? Joel, what the fuck? Det er godt. William, du var god denne gang. Vi er fucking... Det er sidste gang, det her, det er sidste. Ja, så siger vi det. Det her, det er den 3. gang, Philip. Ja, okay. Ja, det blev til det. Tak fordi I så med på den her video. Og hej! Stop lige med det der. Og William, og... hvad kan vi sige til dem alle sammen? Nu vil jeg ikke lave flere videoer. Ja, hej.